Det her bliver den største, mest intense flugt fra et fængsel, som du nogensinde har set. Velkommen til. Jeg håber, jeg stager mit liv, og det hele starter med, at vi er kommet i fængsel. Jeg har ikke så meget hår tilbage. Det matcher heldigvis ikke virkeligheden, fordi jeg har masser af hår. Og så kigger vi bag plakaten, fordi der gemmer jeg altid en nøgle til fængslet. Tada! Vi er ude. Han har gjort det. Stort tillykke. Lidt i tvivl om, hvad der sker med hans fødder og hans hænder. Er vi sikre på, at vi vil lukke ham herud? Fordi han ser ikke helt rask ud. Lad os bare se. Vi kommer ikke langt. Det vil jeg godt lige sige med sammen. Der var han jo! Hey buddy, kan du ikke også lige lukke mig ud? Det kan enten bruge en fidget spinner. Der er ikke nogen, der har fidget spinner mere af dig. Eller vi kan trykke på knappen. Hvis vi trykker på knappen, så lukker vi ham ud. Og vi kunne godt bruge en ven. Vi kunne godt bruge en... Han ringede til politiet! Så får du bare en fidget spinner lige face. Nå, okay. Okay, han leger bare med. Ja, ja. Så er vi ligesom en gang, guys. Vi har ikke set skyggen af en vagt endnu, men det kommer hastigt til at ændre sig, for det gør vi lige nu. Selvfølgelig står han og spiser donuts. Det er klart. Hvad skal jeg gøre? Helt klart battet. Hvis du har et bat med i fængsel, så bruger du det. Ja, han har en gun. Jeg tænker, det vi gør, er, at vi skyder donuten ud af hånden på ham. Vi slukker lyset. Ja, min plan var bedre. Jeg skulle donere den ud af hånden på ham, og så skulle han rende rundt og lede efter den, og så kunne... Så okay, vi slukker lyset, det er også meget godt. New skin unlocked! Vi kan få en hat, og så mister vi til gengæld alle vores øjne og facial fit. Jeg kan meget godt lide at have øjne og en mund og sådan noget, så det beholder vi. Okay, vi er ude nu i køkkenet, hvor den koger ud med over den der. Det er helt sikkert, men det er perfekt gemmested, hvis der kommer en vagt. Vi kan vælge at slukke den, eller vi kan... Nej, det rager der mig en parband der. Jeg er på vej ud af fængsel. Jeg skal da ikke slukke noget. Sådan! Det var præcis det, jeg sagde, vi skulle gøre, mand. Kan vi ikke bare beholde den der på? Det er da bedre, end den der fangedreng. Halløj! Hvad så? Hvem er hun? Og vil du se min rotte? Yes! Det vil hun gerne. Hun elsker min rotte. Sådan. Så løb hun. Sådan! Det var godt lavet, det der. Hun var sikkert fængselsvagt eller sådan noget. Tror jeg ikke. Hemmelig fængselsvagt. Sådan! Kom, vi er i overvågningsrummet nu. Det er perfekt. Så kan vi kig lige på skærmene, så kan du se, hvor folk er. Vi kan bruge et glas vand, eller vi kan råbe noget hjerte i vores... Nej, jeg trykker på vandet. Det var ikke det, jeg ville. Jamen. Nej, jeg vil bruge min hjerne. Bevare, så var vi aldrig kommet ud, men stadig. Ah, døren åbner ud til friheden, som er fuld af pigtråd. Og der er en hund. Vi kan tage en kat med sokker på. Hvorfor har den sokker? Katte med sokker på. Jeg ved ikke engang, hvordan man får sokkerne på en kat. Den river sådan en, det ved jeg godt, ikke også? Eller vi kan give den et købben. Det er nok dem, der har prøvet at give den katte. Vi prøver lige at give den en kat. Miau. Sådan, perfekt. Skal give den et købben, så får den bare mere smag for menneskekød. Ude i gården møder han en bænk. Og okay, han spiser sådan nogen som mig til morgen. Han er stærk, ham der. Hvad sagde han? Jeg så ikke, hvad der stod. Vi kan enten give ham et anker, eller en vejrhane. Okay, hvis I er i tvivl, så altid brug vejrhanen. Nej. Nope. Ikke nu. Han skal have et anker. Han skal ikke nogen vejrhane. Se, jeg har også en tatovering, som buddies. Jeg har ikke nogen muskler, men jeg har også en tatovering. Det er også flot. Godt arbejde. Oj, Muchi. Ved du, hvad de siger? Har du set den nye Star Wars-serie Ahsoka? Jeg elsker den. Hvad der ikke kommer Joker, så bliver jeg altså mega bange. Det skulle du ikke have sagt. Så kommer der nemlig... Okay. Så når du bliver bange, så skyder du bare, eller? Det vi gør, i stedet for at vi klæder os ud som et spøgelse. Man kan ikke skyde et spøgelse. Det er bare et spøgelse. Okay. Hvis man skyder et spøgelse, så kunne bare lige gemme. Det ved alle da. Og vi har unlocket et nyt skin. Og det er en julesvitter. Nej, det skal vi ikke. Vi kan ikke flytte fra et fængsel i en julesvitter. Nu må jeg stoppe. Videoovervågning skal vi bruge. Vi bruger hockeystavsmetoden. Duk! Ups! Så vinder den bare. Han er jo fuldstændig sindssyg her med. Vi bruger håndklædet. Så kameraet sådan en. Jeg kan ikke se noget. Okay, hvad er det her? Vi skal over. Vi kan vælge at bruge en bongotromme eller en stige. Hvem bruger en bongotromme? Selvfølgelig bruger vi stigen. Okay, der er strøm i. Yes. Okay, vi bruger bongotrommen. Jeg spiller bongotrum. Vi er ude. Han har gjort det. Vi er flygtet. Hvad er nu det der? Et livred. Vi klæder os ud som busk. Det er Fortnite. Vi laver Fortnite. Dammit, har vi 100 mere? Okay, vi laver ikke Fortnite-tricket. Nej. Det man gør, ikke? Man bruger raket. Det er altid... Hvis du er tvivl, så vis folk din rotte. Og hvis mere tvivl, så vis folk din raket. Se der, så kigger den på raketten. Vi er ude af fængslet nu. Story it completed. Er vi i en lejlighed, hvor der er trammer for? Er vi så bare flygtet til et åbent fængsel nu, eller hvad sker der? Oh yeah, så er der ikke mere trammer, hva'? Jeg tror nok. Guldtæppe. En royal seng. En lysgrøn. Hvad? Er jeg sådan en superskurk, eller hvad sker der? Jeg tror, jeg er en superskurk. Sådan, vi behøver ikke gøre mere som helst overhovedet. Jeg har gjort det. Jeg er superskurken. Og har vi noget af det her, jeg kan tage på? Nej, jeg skal ikke have noget af det her. Jeg kan vælge at have min handicappede fødder, eller jeg kan tage sko på. Ved du hvad? Vi er good. Vi er flygtet fra fængsel stort til... Nu er vi efter. Okay, det er ikke slut endnu. Vi er efterlyst, og det vi gør,
Vi maler lige plakaten over, inden bundemanden ser det. Så, nej, det gør... Her ringer... Okay, slap af. Der er ingen grund til at ringe til politiet. Ikke gjort noget. Vi klæder os ud som vandmelon. Godt, det er klart. Bundemanden ser bare en vandmelon, tænker... Det er som det altid plejer at være. Nogle vandmeloner kan godt gå med deres egne ben, jo. Der var en tyr. Den ved godt, sådan en vandmelon. Det kan ikke gå. Selvfølgelig! Du skal flytte dig, din klovn! Okay, vi bruger ringen. Hvis den ser, så bliver den glad. Så den glad. Den har fået en ring. Den er glad nu. Ikke også? Skal vi giftes med den nu? Okay, så bier elsker blomster, hader ild. Jamen blomster. Værsgo! Jeg kender bier, ikke også? Jeg kender bier. Hej alle sammen. Jeg er ikke efter... Okay, så du røver mig, men jeg er også en røver. Du skal i fængsel, jeg skal også i fængsel. Og vi kan få en gun. Det tror jeg nok, vi skal, så jeg så, hva'? Okay, lad os lige blive enige om, at hver gang vi kan lave en, hvor vi kan vælge en, vi ser reklame for, få en gun, så tager vi den hver eneste gang. Så det er spændende, hvad der så kommer til. Kunne du ikke have hans penge eller noget? Du kunne da mindst røve ham tilbage. Du kan da ikke bare gå ud og lave pølser på... Der er en røver. Hvad skal vi her, siger den helt præcist. Har du bare tænkt at smadre den der dør med en økse? Hvad med at lige... Okay, vi bruger den der. Lush. Så er det... Okay, vi er ude. Hvad lavede du så ind på den der bar overhovedet? Og så er vi så ude i skoven. Yes. Det perfekte sted at gemme sig, hvis man er på flugt fra fængsler. Og hvis man er sulten, så skal man bare spise alle de champignoner, man finder derude. Jeg sagde ikke, de smagte godt. Okay. Så tager du bare en økse, og så fælder du noget korn. Okay, det er også en måde at plukke æbler på. Jeg har aldrig set nogen plukke æbler med en økse, men okay, det er sådan, vi gør det åbenbart. Og når du så er ved en klippe, der er kun én vej, det er nedad, tager selvfølgelig en kingustyl. Også det er klart, fordi så har der fjeder på, og så er det... okay, vi skal over. Okay, jeg vidste ikke, vi skal over. Den sagde ikke noget, vi skal over. Så der er en slange, elsker at få slips på, gør de? Eller også skal vi spille en sang for dem. Slips. Slangen får et slips. Værsgo. Prøv at se det der. Vi er best buds, tror jeg. Ja! Skal jeg ikke tage din blokfløjt frem og vise den til din slange? Vel, den gider sgu da ikke se din blokfløjt. Må stop. Sådan, så går vi langs toget. Hvor er du overhovedet på vej hen? Er nogen, der ved det? Jetpack! Ja, søs. Så er vi der igen. Sådan der. Okay, der kom et tog også. Det havde jeg ikke lige set. Men okay, så giver det mening med jetpacken. Jeg ved ikke, hvad vi ellers har gjort. Vi kunne flytte os fra skinnerne. Det kunne vi lige gå til siden. Nej, det er 2D der. Man kan ikke gå til siden. Man går op, og man går ned. That's it. Solen skinner. Lad os kramme en kaktus. Det kan vi da godt. Altså, hvis du gerne vil kramme en kaktus, gør vi det. Var det skyggen, vi skulle bruge? Nå, okay. Der var også, du kunne være gået herhen til. Hvorfor hænger de der plakater alle steder, mand? Sådan en som ham der. Vil han have penge, eller vil han have et ræb? Han har ikke noget ræb. Jeg kan ikke se noget ræb, så jeg tænker, han vil elske at få et ræb, tror jeg ikke? Nå, okay. Så vi gav ham ikke ræbet, eller? Så vi kunne have købt en billet, eller givet, eller... Der skete ikke noget. Vi brugte ræbet til at komme op på toget, som vi ikke kunne se var der, men som var der. Så det er fuldstændig sådan, som jeg regnede med, det ville være. Hvad skal vi her? Skal du ind i toget nu? Du ligner en, der er flygtet fra et fængsel. Du kan ikke komme... Okay, vi har selvfølgelig taget en skruetrækker med. Vi flygter ikke. Sådan der. Så er taget af. Det kan jeg sgu, tak jeg godt. Så er vi indenfor. Heldigvis er der... nej! Så skulle du købe billet alligevel! Din billet, tak. To sekunder. Vi kan vælge at bruge... er der ikke en tyr? Eller en gas? Vi lader som om, man er tyr. Sådan. Sim, salabim. Anno, reversium. Bum! Og så er han væk. Der er en røver igen. Denne gang, der er en endnu større. Og jeg har ikke nogen gun. Nogle gange også. Så den, der vinder en knivkamp, er den, der har den største kniv. Okay, den kommer bare også blive for stor. Heldigvis har jeg fundet en tom flaske. Jeg går aldrig forbi noget pant uden lige tage det i lommen. Og så, okay. Vi tager lige en skåler. Okay, så nu er vi buddies, eller hvad? Det giver ikke nogen mening. Vi er ikke buddies. Han har en kniv, det ved jeg godt, ikke også? Okay, så nu er vi så på flugt fra politiet. Af en eller anden årsag, at vi... Ja, giver mig lige stopskilt. Ej, hvad laver du? Løb han ind. Det var ikke det, jeg ville. Okay, giver chili. Ja. Så slår vi... Op. Okay, det er ikke det. Jeg tænkte, jeg ville slå en kæmpe stor prut, og så få mere fart på. Men han spydede ild som en drage, og så kunne politimanden ikke komme forbi. Okay, det er også fint. Det er også fint. Vi er stadig på flugt. Nu har jeg... Okay, en politibil. Okay. Og hvad gør man så der? Vi drikker en potion. Ja, vi gør så, mand. Vi drikker en potion. En polymorph på... Hvad er det der? Hvad? Okay, præcis som jeg havde forventet, det ville være, mand. Nice. Story 2 completed. Og nu er vi bare blevet til sådan en superhelt, der redder verden. Fordi så går vi forbi, der er en brandhane, der er i stykker. Vi har taget en spand med hjemmefra. Deler vi den her, sådan, så jorden ikke bliver våd. Det er meget vigtigt, at jorden ikke bliver våd. Sådan, han har gjort det. Så er der lige... Hvad for en? En mulvarp! Den får lige en tur med hammeren der. Sådan. Så, okay, mulvarp 1, kom 10-0. Fint nok. Vi bruger viskelæder. Vi visker mulvarpen ud. Vi laver en Thanos på mulvarpen. Den skulle da ikke fortjent. Der skulle lige gå ned og sige, hvis du synes, det var synd for mulvarpen, skulle lige like videoen. I hvert fald, hvis den er under 500 likes, ikke? Så går du lige ned. Tjekker du lige. Under 500 likes, og synes du er synd for mulvarpen, så giv den lige et stort like. Og hvis du godt kan lide videoen, så lige prøv lige at se den her bombe her, ikke også? Det fortjener også et like. Gør det ikke? Okay, gå længere væk. Gå længere væk, mand! Hvem stiller en bombe, og så bare bliver stående lige ved siden af den? Sådan, vi bruger den der. Hvad er det? Hvorfor? Han kunne gå uden ham. Du kunne være gået uden ham lige der. Goddammit, mand. Jeg kan skifte mit fængselstøj ud med et andet sæt fængselstøj. Ej, så hælder julesvitteren altså. Natten
puster på. En orkan rammer byen, hvilket er perfekt, fordi jeg elsker orkaner. Og her, der er træer, jeg kan holde fast i. Og træer er det sikreste sted at være i en orkan. Se bare. Er jeg død? Okay, heldigvis som tidligere fængselsindsat, har jeg selvfølgelig, ved jeg præcis, hvordan sådan en fungerer. Sådan, nu har jeg så taget en fodlænk. Nå, den tog vi ikke alligevel. Åh nej, det regner! Det er værste, der kan ske, når det regner. Så tager jeg en paraply, måske. Sådan. Nej! God freaking damn it, mand. Så tager vi vores dykkerudstyr på. Sådan, så kan det ikke regne på mig. Det er genialt. Det er fuldstændig sådan, som jeg regnede, det ville være. Så griner han bare. Så han bare, skal du ikke røve en tankstation? Skal du ikke have penge eller et eller andet? Er det lyn, der slår ned? Så hvad skal jeg med telefonen? Ringer vi efter hjælp? Det gør vi sgu da ikke! Vi tager kasserollen på, ikke også? Den er lynafledende, tror jeg. Okay. Er det fordi, han regner med, at lynet ikke vil slå ned på en, der ser sindssyg ud? Hvad sker der lige nu? Jeg har ingen idé om, hvad der sker. Er vi blevet tvangsindlagt på hospitalet nu? Jeg føler ikke, jeg hører hjemme her, men okay, vi har ens fødder, så måske gør jeg. Alle os med de her skæve fødder kommer ind her måske. Og vi skal blende ind, ikke også? Her er der en hat. Tag en hat, den har en propellers. Vi har ikke gjort det. Hvordan kan man... Hvad er det her? Jeres fryser lækker. Kan vi lige få den fikset måske? Så er nu bare kørestolen. Der er en grund til, den er der, ikke også? Kom nu. Ja, vi skal til løb. Sådan. Jeg har lige taget gummistøvler på, og så vad ud i giften. Nej, det skal jeg ikke bede om. Det her skal jeg ikke bede om, tak. Jeg er ikke glad for nåle. Men vil du se min magnet til gengæld? Hvad? Åd du lige kanylen? Hvor blev åd han kanylen? Jeg er i tvivl. Jeg er i tvivl om, hvad der skete. Det må jeg bare sige. Endelig! Endelig! Sådan! Nu røver vi banken. Vi flygtede fra fængslet for ikke at lave ingenting. Vel, vi flygtede fra fængslet for at røve banken. Og jeg har nøglerne til banken! Det havde jeg ikke. Okay. Det er en ommer. Jeg har en bæver. Jeg har en bæver. Bæver elsker bare at ødelægge døren til banke. Banker. En bank, to banke, to banke. Banke. Hashtag banke nede i kommentarerne lige nu, altså. Det har vi brug for. Hashtag banker i flertal hedder banke. En bank, to banke. Yes. Jamen, og vi har en bombe! Altid brug bomben. Okay, den er gang vildt. Jeg skulle til at sige, det er anden gang, han bruger en bombe, og han går stadig ikke væk fra den. Prøv at tage alle de penge. Prøv lige at tage resten også, mand. Der var sygt mange penge, du ikke fik der. Okay. Ikke noget problem. De skal sikkert bare ind og hæve nogle penge. Åh, vi graver os ned i kloakken. Ja, vi gør så, mand. Ses! Ses, de fanger os aldrig. Så er vi i kloakken, og vi slæver rundt på 2,4 milliarder penge nu, men jeg ved ikke helt, hvor vi skal gøre dem. Vi bruger grebet sidst, så det er ikke grebet igen, men vi bruger spanden. Okay, hvad gjorde du helt præcis med spanden? Jeg havde regnet med, at du ville sejle i spanden over, eller et eller andet fedt, men nej, vi bruger grebet. Så som en eller anden Tarzan, svinger han sig til den anden side. Sådan, det var flot. Præcis som jeg regnede med. Det er den rotte, vi slår. Det er den rotte, vi slår fri tidligere, ikke også? Heldigvis så har vi, hvis vi ser en reklame, en rumpistol. Yes. Værsgo. Zap. Så kan du komme med i mit ærme. Sådan, hvordan er du overhovedet blevet så stor? Hvordan er min rotte blevet så stor? Forstår du simpelthen ikke? Ja, der har du for korte arme og for skæve fødder til at nå den der. Skal du have en skammel at stå på? Eller skal du have en fiskekrog? Ja, vi tager fiskekrogen. Skammel at stå på. Han er ikke stabil med de fødder. Det tør jeg simpelthen ikke. Han vælter. 100p. Sådan, vi er ude. Jeg mener inden. Hvor er vi henne? Hvordan er vi kommet på 10. etage? Hvor lang var den stige der? Prøv lige at male dig til friheden her. What? Hvad sker der lige nu? Hvor er vi henne? Jeg skal bare hjem med mine 2,4 milliarder euro, altså. Vi tager elevatoren. Hvor kører vi hen? Vi kører bare op. Og så går den så i stå. Det er fordi, du får tung med alle de penge, mand. Skal du ringe efter hjælp? Nej, tror jeg. Jeg vil bruge en skruetrækker, hvis du gør noget, ikke også? Du kan godt fikse den. Han fikset den ikke! Vi ringer efter hjælp. Jeg kender en, der kan reparere elevator. Han siger, at jeg skal bruge en svensknøgle. Jeg havde ikke nogen svensknøgle! Vi skulle bare true elevatoren med, at vi havde en svensknøgle, så vi gjorde det. Der var den! Helikopteren! Flugten er fuldendt! Vi skal have hjælp på, hvis vi skal flyve med helikopter. Sådan! Flyv nu for... Hvad laver du? Gav du den for meget gas? Ej, det er løgn, mand! Stjernen, åbenbart. Vi får stjernestøv fra Gud, som gør hvad helt præcist? Så ved jeg, hvordan jeg flyver en helikopter. Okay. Men skulle ikke have hjælpen på alligevel, måske? Han har gjort det! Vi flygtede med 2,4 milliarder penge! Kunne lide den her video, så smid den et like lige nedenunder, og så ses vi til skærmtid. Lige om lidt, ikke også? Hele efterårsferien. Faktisk hele oktober kommer rundt i hele landet, og du kan tjekke hele turplanen ud på komkin.dk. Nu er det sidste chance.